Velkommen til den sidste og afgørende episode af Sea Trousers Mads sæson 3. Sæsonen, der er budt på alt det drama, som havet og fiskeriet indebærer. Vi har set alt lige fra smukke fangster og personlige rekorder, kombineret med svært fiskeri samt store frustrationer. Pointtavlen viser, at der stadig er mulighed for at rykke rundt i tabellen blandt vores 6 teams. Team Savage Gear og Team Sølv mangler at få udfyldt deres top 4 i selskab med Vestin, OGP og Rapala. Mange point er derfor på spil blandt disse teams, og vi ved alle, at kun en enkelt Steam Havredder kan ændre på alt. Uret tikker, og vi skal til at tage hul på den anden halvdel af den valgfrie dag, inden der til slut skal tildeles point for dagen, samt bonuspoint for hele konkurrencen. Nu er alle vores teams ved at være klar på kysterne, fordelt rundt i Danmark, og de er klar til at give den alt, hvad de har for at få skrabet point sammen i den sidste del af konkurrencen. Lad det bedste hold vinde, og lad os så komme i gang med den sidste episode af Sea Trousers Mads sæson 3. Velkommen til finalen i afsnit 6. Velkommen til sidste episode. Det er stadigvæk valgfri, hvor vi skal fiske, om det er fjord eller kyst. Og Rebecca, hun har jo lige fået den der 51 i afsnit 5. Det er fucking godt, det der, Flem, så vi har fået fisk. Så skal vi op og have no A. Ned til næste spot. Nej, det skal vi ikke. Vi skal lige prøve at fiske igen. Vi er på en lille vig lige nu. Og vi tænker, at vi lige starter her igen. Og så lige giver det en halv time eller sådan noget. Og så ser, om vi kan få en fisk. Selvom vi er sultne og skal tisse og sådan noget, så jamen, det er lige meget. Det er lige meget videre. En halv time, det kan vi sagtens klare. Og altså, hvis det holder fisk, så kan vi klare en time. 2 timer. Ja, lige nok. Så er det sidste episode, du. Det er det. Og vi har travlt. Det har vi også. Men vi er lige blevet tanket op. Vi har lige fået chokolade og rugbrødsmad og lidt at drikke, så... Og jeg har spist 3 til cheese. Det så I andre ikke. Nej, det er snyd. Vi skulle have noget flex. Og ja... Vi er stadigvæk i fjorden, og det er nok her, vi slutter af for i dag. Ja, det tror jeg, fordi vi når for det første ikke mere, og for det andet, så tror vi stadigvæk lidt på det, selvom det har været svært. Så det er sådan en all-in på det sidste hug her. Ja, men det kan også sagtens lade sig gøre. Vi har nogle timer rulle nu, så vi skal bare finde nogen, der er i hugget, nogen med noget størrelse på, og så skal vi bare gå amok. Vi giver aldrig op, Lasse. Det skal blive wild nu. Og crazy. Tak fordi Lars, du gik med, og den der. Den ramte næsten. Velkommen til sidste episode. Hej og velkommen til afsnit 6. Team OGP er stadig klar. Vi har energi. Vi sætter den lige i 6. gear. Og så får den fuld af. Fuld skrue. Og nu er der ikke mere snak. Er der ikke mere snak? Nu rykker vi har ikke tid til det her. Vi kører. Vi kører. Hense, Jonas. så er der afsnit 6. Nu skal vi med give den gas. Og nu står vi her. Ja. Nyt sted. Endnu en ny plads, og håber på at have fisk, ikke? Jeg håber virkelig, vi kommer til at trylle lidt her til sidst. Lige på afslutningen. Jeg synes, vi trænger til at fange nogle fisk nu, ikke? Hvor har vi fisket mange pladser, som har set fede ud, ikke? Men faktisk også fundet fisk på rigtig mange af pladserne. Det må man sige. Nu håber vi, det her det er den plads, der leverer en fisk over målet. Så vi skal bare den vej der. Det gør vi. Det gør vi. Afsted. Hej og velkommen til episode 6. Vi er på pladsen, hvor vi slap i episode 5. Der har været fisk for nyligt, og forholdene ser stadig fornuftige ud. Der er lidt ålegræs, men det går at prikke dem imellem græsset. Ja. Så jeg tænker, at vi giver det nogle timer, og så forhåbentlig får fyldt papiret. Og virker det ikke, så må vi... Så bliver vi desperate. Så ryster vi posen, og så gør vi noget dumt. Hej derude, og velkommen til den aller sidste episode. Hvad var det, vi sagde sidste år? Kan du huske det? Le Grand Finale. Le Grand Finale, ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men ja, vi er rigtig spændte nu. Det må man sige. sige. Og der ligger noget godt vand lige herovre, som vi skal ud og prøve at se, om det kan fungere. Jeg går med spind, og du har fluen. Jeg har fluen, ja. Og vi går i super fede forhold faktisk. Og man kan sige, at i episode 5, der lykkedes det rigtig godt. Faktisk bedre end nogensinde for os. Og det var bare mega hamrende fedt. Så vi håber lidt, at vi kan gøre, siger man, kunsten efter. Vi håber, vi kan gøre kunsten efter. Og prøve at gøre noget mere af det, selvom vi egentlig ikke sådan selv har super meget behov for at fange nogle fisk. Men vi skal fange nogle fisk. Ja, det skal vi da. Vi håber, I vil følge med i hvert fald, og vi kommer til at give den gas. Ja, alt hvad vi kan overhovedet. Alle 6 teams er nu mere end klar til at give den fuld skrue i den sidste episode af denne sæson. Team Rapalas pladsskifte i episode 5 leverede en havredder på 51 cm i de aller sidste minutter, og hvor der gemmer sig én fisk, venter der ofte flere i området.
Jeg har gået og fisket rigtig meget med bombarder her de sidste par dage. Måden jeg har fisket det på, som der har fungeret for mig, det er, at jeg laver sådan nogle bitte små ryg. Sådan at rejen og kobberbassen, den får lov at lige så stille rykke derud af. Sådan ligesom en lille reje, der rykker sig. Nå, der sagde det med fisk. Det er det, der fungerer. Der er fisk igen, Flemming! Det kan vi se. Det er lige præcis det, der fungerer med de der små ryg. Det er første fisk i episode 6. Og den virker så fin. Ej. Så kommer den der. Nej. Ikke ind i nettet. Sådan. Og den lille fighter. Sådan, Flemming. Ej, du kæmper. Så, den er godt nok lige samlet benene en gang, så ikke den ryger ind. Ja tak, Flemming! Det var godt kæmpet med nettet, mand. Første fisk. Jeg tror, den er over målet. Ja, du er flyvende. Det er godt det her, mand. Skal jeg bare tage hjem, så fanger du fisk? Jeg var lige ved at stå og forklare, hvordan man fanger fisk på bombarder. Det er så sådan her. Hvor er det godt. Det var så godt arbejde med nettet, det der. Den har taget kobberbassen igen. Jeg tager lige... Vi skal lige have den afgrået. Vil du, hvis jeg lige tager og holder fat i nettet, så tager du lige min stang. Vi tager lige og skynder os at måle den her. Der er spræl i den. Jeg skal lige have fat i halen på den. Ned med dig. Sådan der. Ej, ikke noget at skygge på. Der er... 45. Så er det første fisk fra episode 6. En lille fin 45. Den skal hurtigt have friheden igen, så den kan komme ud til sine venner. Det er godt. Første fisk. Hvis du prøver lige bombardagen, så ser vi lige, om du ikke lige kan fange fisk. Du skal have den oplevelse. Ja. Og med de ord er det blevet tid til at tage et kig på pointtavlen. Rebekkas ekstra 45 cm sender dem op på en samlet andenplads for dagen og overhaler dermed Team OGP. Et andet sted i Danmark kæmper Team Savage Gear videre ude i fjorden i forhold, der tidligere har leveret godt fiskeri. Vi er i gang med sidste afsnit, og det er altså nu det tæller, hvis ikke vi fuldstændig skal tabe ansigt her. Og der gik heller ikke mange øjeblik, så var der bud efter nougatbrødet her, den nye wobbler. Men vi har så ikke set nogen med størrelse på overhovedet. Så det tegner ikke super godt, men vi holder på, vi giver aldrig op, og vi tror på det. Den er over 100%. Står jeg her og synker ned i det her hundelort her. Den vil jeg rigtig gerne fange, den fisk her. Boom! Forløsning, mand. Fuck. Det må vi ikke sige. Og det var sgu også på træstammen, nougatbrødet, plørrepløkken, muddermasten, fekalfisken. Men det er ikke nogen hemmelighed, det var en forløsning efter at have sjøsket rundt en hel dag i går uden at fange en fisk. Og her til form er det også kun med lidt småtteras. Så luner den rigtig godt, den her. Den kan jo også vise sig at være vigtig i pointene. Og vi er jo ikke færdige endnu, så... det er sgu en flot fisk. Ja, det er så godt. Er den ikke også 50? Nej, det får vi at vide om lidt. Ja, det er igen det, de er så tyk. Det er svært at vurdere. Den er ikke god. Den er over 50 i hvert fald. Den kan ikke blive 51, vel? Nej, det kan vi ikke få den til. Nej, den er... Jo, nej. 50,8 vil jeg sige. Ja, det er nu, vi skal lave en slutspurt, Lasse. Det var første fisk i den slutspurt. Jeg skal simpelthen lige have noget andet på. Noget, der er lidt mindre shiny end det her. Så vi kigger lige en gang, hvad vi kan finde her. Du vil også have noget andet på, Jonas. Vi bliver nappen her i 19 gram. Så stadigvæk for distancen på kan dække af derude, hvor Jonas han ikke når frem. Det er forholdsvis stille og meget klart. Så jeg
går tilbage i en lidt mindre avn, så sætter jeg en lille pil på igen. Den plejer altså at gøre det godt. Den er meget livlig og kan fiskes langsomt og stadigvæk have en god gang, ikke? Dem, der så med i sidste sæson, kan ikke genkende til effektiviteten fra den lille pil. Og ganske rigtigt, efter få kast demonstrerede Jonas fra Team Sølv, hvorfor han holder så meget af det lille livlige blink. Kommer til dig. Den blev ikke særlig kød. Ja, tak. Den kan også godt lige... Den er lige tæt på. Stærk, Jonas! Fedt nok. Kan du godt? Jeg fattede det slet ikke. Hvad for noget? Er der fisk? Hvad fik den på? Det var den lille pil, selvfølgelig. Jeg har lige skiftet til den, faktisk. Selvfølgelig. Sådan der. Godt. Så har vi 0 herovre. Kraftedeme. Undskyld, den er under. Det er næsten 37. Ja. Den er for lille. Vi ser, om der står flere. Det var simpelthen lige inde i indhakket her, den stod. Står lige sådan mellem 2 store rev. Avnskift igen. Jeg har lige fisket med en skrue i 10 gram. Dem er jeg altså ret glad ved på den UL-pind her. Men nu prøver jeg lige en kobber. Jeg tror, vi flytter plads. Vi har fået chancen her, og vi har fået lidt i nettet. Desværre ikke alle sammen. Men vi skal via Jimmy Boy. Sådan. Ja, jeg har lige skiftet til Bombardaen. Jeg havde en følger her for lidt siden. Den er lille. Og jeg havde egentlig på fornemmeren, at der skulle være fisk her. Og det var der så også. Første kast med Bombardaen, så sad den der. Og der er højst sandsynligt, jeg havde 3 med ude. En lille pjævs. Holdt desværre ikke helt de 40. Men godt tegn med fisk i første kast på fluen. Når jeg fisker bombarder i det kolde vand, så kører jeg et ikke så hurtigt synkende bombarderflade intermediate. Men til gengæld, her har jeg en voldsomt tung flue på. Så den skal have noget fart, og så daler den ret hurtigt i stoppet. Men det kan altså være vildt effektivt. Fordi de er lidt træge over. Nu kommer der lidt brænding på. Ja. Fisk. Den er over. Den er over. Kan du nætte den? Ja, hvis jeg kan nå at komme herhen. Nej, for helvede. Hvad? Den røg af. Hvad sker der i dag? Ja, den kom for langt ind for hurtigt. Frustrationerne hober sig op i takt med, at havrederne denne dag ikke vil blive hængende hos Team Vestin. Situationen er dog en anden hos Team Shimano Gelumis, der inden for ganske få minutter har 2 ekstra målsfisk på pointtavlen, og lige nu befinder sig i et sandt bonanza-fiskeri. Du får også se et par fiske. Ja, nej, for den. Nej, det er lige der. Det skulle også rimelig. Nej, den er stadig efter. Fin. Ja, det. Der, ja. Sådan. Den tog min. Grineren. Har du skarp? Få den var under. Ja, det er den sgu. Den er over, den her. Den er over. Bare kast igen, bare kast igen. Nej, hvor de store. 2 følgere på plus Smadrehold. 55 i 2 kast. Hvad er det dog, der sker? Det er måske lige under den her. Eller 38,5. Nej, jeg har synes lige haft. Det var 2-3 halvmeter, så har jeg haft med en i sådan 5 kast. Hvad er det dog? Eller sådan noget. Sådan der. Yes. Den er også over. Er den det? Ja. Stærkt. Ja. Nice. Det kører. Lige på. Ja. Skal den altså i nettet. Sådan. Ja, den er rigtig fin. Den er meget større, end jeg troede. Ja. Nice. Ej, hvor er det fedt, når man bare rammer det, var. Fuldstændig. Det er de steamer, vi bare har gået og snakket om. Det er satme lækkert. Blinkspisere. 42. Stærkt, mand. Jeg noterer lige. Yes. Godt gået, Max.
Lige... Var det fisken? Hashtag tagrende. Var det tagrende? Ja. Det virker som om, der kommer et godt træk ind nu. Nu er vi jo ikke de eneste, der står ude og fisker. Og der har lige været sådan duk. Vi har lige set 4 fisk inden for 10 minutter. Så det giver også noget tro, det her. Ikke sandt, Lasse? Vi er pumped. Det er heller ikke nogen hemmelighed. Jeg har været rigtig glad for sådan noget mudder her, og jeg var rundt i sumpen, men det er som om, jeg har vokset lidt fra det her på mine gamle dage. Men nu kan jeg godt mærke, at nu kommer der en lille dreng op i mig igen, der har det godt med at stå sådan lidt blødt og skal kæmpe lidt hver gang, man skal have støvlen igen. Og så når der er fisk, så er det jo bare, det er sgu godt nok. Kommer der. Helt ned og kig ved den, bunden. Vi står helt stille nu. Det var nærmest altså lige under din line lige der. Jeg kan se dem lige så tydeligt på bunden. Jeg var sgu på hvid særling, jeg fik den der fisk på. Der er lige landet. Øj! Den kunne godt være. Jo, eller hvad? Den er lige landet. Jeg har lige slået bøjler og lige kigget ind, hvor jeg brumse. Det er fandme tæt på. Jamen, vi har lige fået et ordentligt motivationsboost her, for Lasse har lige plukket sådan en, og den var 40,1 cm. Så det var lige, hvad vi skulle bruge. Så nu har vi to år målt her i eftermiddag, og det er vigtigt. Ikke mindst for gejsten og motivationen, fordi vi har et par timer tilbage at fiske i nu, så det kan godt lade sig gøre at fange et par stykker mere, tror jeg. Så vi holder på, og vores nye motto det er, vi giver aldrig op. Jamen, vi er ankommet på en ny plads, og vi har 2-3 timer tilbage. Og vi mangler stadigvæk at få fyldt top 4 ud, og gerne mere end det. Men lige nu er det fine forhold, og det er meget lavt, men vind og vejret er jo skønt. Så solen den giver os lige energi til de sidste par timer. Her. Sådan. Det var ikke det, der hugget. Nå, så er der lidt liv. Ja, det er vigtigt. Men det var sgu det, den der hugget først. Nej. Ja, Jonas. Det her det er en kamp mod tiden. Vigtige minutter tækker ud nu. Ja. Vi har ikke mange timer tilbage. Nej, det har vi altså ikke. Men vi har til gengæld fundet et sted her, hvor der både er gang i bølgerne, og det ser ud til, at pladsen er fiskbar. Der er ikke alt for meget, der driver i overfladen eller noget. Det ser rigtig, rigtig lækkert ud. Man kan også gå ind her. Jamen, vil vi ikke gerne fiske os tilbage i stedet for at gå? Så skal vi fiske. Hvad? Så skal vi fiske rimelig snart, ikke? Eller hvad? Jo. Jeg mener bare, hvis jeg lader det her hænge på, så er der altså rimelig god chance for, at vi får fyldt lidt på det papir. Det er selvfølgelig ikke ideelt, men det er det, der virker nu, ikke? Jo. Der er følger igen. Den er lidt bedre. Ej. David? Ja? Jeg havde en lidt bedre følger her. Det er meget atypisk. De følger langt ud på sandet her. Og ikke rigtig committer til hverken flue eller blink. Ja. Den kan godt være... Er den over? Jeg er i tvivl. Det er sådan noget... Jeg tror det ikke. Jeg er ikke sikker. Nej, det er den ikke, hva'? Jeg tager den her med hænderne. Den sidder godt kroget. Og se om jeg lige kan. Nej, det går. Skynder at sætte den ud igen. Der er mange fisk herinde. De er desværre lige et par centimeter for korte. Men altså... er der ikke en, der bare lige er 5 cm større? Det er så fedt, når man bare rammer noget vand, der kører helt vildt. Og med solen, der skinner, og den rigtige vind, og så at fiskene faktisk bare er der. Det er sgu ikke tit, man oplever det her. Ja, og det der med, at man fisker efter fisk, der ikke er kredsende på grund af forholdene. Ja. Der stod den store. Yes. Sådan. Fuck, det er godt gået. Yes, mand. Sådan. Nice. Det er en 50'er, det der. Ja. Fedt, mand. Sådan.
49. Ja, 49 cm og solen her. Fin fisk her, som har været oppe og gyde for noget tid siden. Man kan se såret på halen. Skal selvfølgelig ud igen og vokse stor, ligesom alle de andre. Og den der, Max. Sådan. Det kører det her. Fedt. Det var endnu en til statistikken. Det kører i dag. Jeg skriver den lige ned, så vi husker det. Jeg er ved at glemme alt, nemlig. Og det er meget fedt det her, fordi jeg synes normalt, når man finder det her form for fiskeri, så plejer det at være fisk under 40. Men i dag er der sgu også en del over 40. Vi kan se dem følge efter, og vi har fanget en del. Og det er sgu en dejlig måde at skulle have et afsnit 6 på det her. Chancen for at opleve dette unikke fiskeri midt i en konkurrence, hvor man dyster mod nogle af landets dygtigste havede fiskere, er mildest talt ikke eksisterende. Alligevel beviser de 2 gutter på Team Shimano Gelumis, at alt kan lade sig gøre, og vi må blot tage hatten af for deres ihærdighed. Selvom at Team Shimano Gelumis på nuværende tidspunkt har en udfyldt top 4, befinder der sig stadig 5 andre teams, der alle har chancen for at sikre sig de afgørende point. Fisk! Prøv at se her, ikke også? Altså, Rebecca, hun er lige kommet ud, og jeg stjal en stang jo med den bombarder på. Og nu har vi altså fisk igen. Det er så vildt fedt det her, mand. Vi er i episode 6, det er sidste dag. Vi har fisket i 30 timer. Jeg kan godt sige, at vi har ups and downs. Den her, den er god. Jeg hjælper dig med... Eller jeg ved ikke, hvad den er. Men det er også en målsfisk. Det er en målsfisk, det her. Det er det bare. Det er så godt, det der, Flemming. Kunne du mærke det? Ja, det er en målsfisk. Ej, den er flot. Den er faktisk god. Den er faktisk... den er 50. Er du med, ven? Er du med, ven? Ja, så med. Er du med? Ja, tak, mand! Den er større, end den jeg fangede før, tror jeg. Tillykke med den, mand! Flemming. Nej, den er flot. Prøv at se her. Ja, den er fin, den der. Den er større, end den jeg fangede. Det er lige mig. Fuck, man, jeg har fanget... Den er flot, Flemming. Jeg er med igen. Altså, hun er jo fuldstændig vild til at fiske. Hun fanger alle fisk. Men nu er jeg altså også med på bombarder. Med, Flemming. Ja, jeg er med. Se, hvor flot den er. Og det er... Jeg kan slet ikke være i mig selv. Vi vinder det her. Jeg er fan af bombarder nu. Fuck, man, vi bliver her. Ja, den har så. Flemming. Vi måler lige den her. Prøv lige at se den. Jeg fik på den flue her. Eller på det bombarder her. 56. 55, ja, 55,5, vi runder ned. Ja, den er tyk og dejlig. Ej, hvor var det godt. Hvordan føles det? Ja, det føles helt mærkeligt, mand. Altså, det der bombarder nu, der er fedt. Det er sindssygt. Ja. Det er så godt, du fangede den. Tillykke med den. Tak. Ej, hvor konge. Den ligger meget. Kæft, den er fin, mand. Den er bare på vej videre. Vi var med. Vi var med. Tak. Det er sat med flot, det der, Flemmse. 2 fisk Det er lige før, jeg er sådan helt stolt af dig. Ja, jamen tak. Jamen, Ej, jeg synes, det er virkelig fortjent. Altså, du trænger jamen, jeg har jo bare gået og kigget på dig, fange fisk, store fisk, ikke også? Jeg synes også, det er træls for dig. Altså, havde det været mig, så havde jeg været helt nede i kuldekælderen. Så skulle jeg sidde og... Jamen, jeg tænkte også, du bare kunne blive siddende derinde. Og endnu en fisk måtte lade sig overliste af kobberbassen. En af de mest simple kystfluer, vi kender til, har nu leveret 3 pragteksemplarer af flotte havørreder til Team Rapala. Kæmpe tillykke til Flemming og hans fisk på 55 cm. Med sump og smat til knæene kæmper Team Savage videre. Dagen er slet ikke slut endnu hos Lasse og Lars, der har fuld fokus på slutspurten. Det er meget sjovt. Lasse har bare fundet medicinen nu med den hvide særling. Det er, han rutter fuldstændig op. Jeg har valgt lidt forskelligt igennem, uden at have det helt store succes med det. Og så vil jeg selvfølgelig til at skifte også. Og så har jeg slæbt rundt på 13 kilo metal her hele weekenden. Og jeg har selvfølgelig ikke en hvid særling, men de vil så også have en sikker, kan vi se. Den er for bitte. Nå, jamen det var da godt nok for selvtilliden. Den er bedre! Ja! Den er god. Den er god. Den ruller. Jeg har ikke taget krogen ret godt, Lasse. Nej. Jeg har en rigtig grim fornemmelse med det her. Den har linen rundt om sig. Ja, men det er måske ikke så dumt. Det er linen, der er så rundt om den.
Men du ved, den huggede også den huggede også uden jeg fik sat krogen. GoPro. Den sidder i kæk. Hvor heldig, jeg glemte den tagrand der. Jeg kommer lige med benene på mig her. Hold kæft, et cirkus, mand. Jeg har glemt den tagrand der, så den svømmer rundt om den. Så har vi sådan 300-400 snor hængende af dingle her med alt det her isenkram, vi slæber rundt på, altså. Jeg trak den der på benene. Nå, det var vigtigt, det der, Lasse. Den er over. Den er klar derovre. Det var for 4. Du må løbende, mand. Den sidder der i bunden, kan du se det? Ja, den er kort som skal. Men du kender følelsen. Du ved, ja. Det der med, den er på, og så begynder den at rulle, uden du rigtig har fået sat krogen, ikke? Den er sgu tæt på 50, den her, Lasse. Den er fin. Er vi klar? Den var lige herinde før. Ja, kom så. Hvad siger vi? Helt op til. Den er 45 lige ude. Den er 45 lige ude. Og den kan hverken blive mere eller mindre. Nej. 45. Jamen, jeg har lige stået bandt og svolt over, jeg havde ikke fået det blink med, som jeg allerhelst ville have på. Men så fandt jeg noget andet, der var hvidt. Og det kunne de altså også godt lide, og det var en tiger. Så det var fisk nummer 4 over mål i dag. Og det var vigtigt. Ihærdighed belønner sig hos Team Savage Gear. Et tiltrængt comeback på det helt rigtige tidspunkt. En hvid sørling og en siger har inden for ganske få minutter landet Savage Gear 2 ekstra fisk over målet, hvilket udfylder deres top 4 for dagen. Det sender dem op på en stærk andenplads i begge kategorier. Uret tikker, og solnedgangen nærmer sig. Det er nu eller aldrig blandt alle teams. Ja, jeg tror, det kommer til at gå mange timer nu, Max. Ja, det er vildt, ikke? Ja. Kyllinger, soft ice og pølse. Det... Hvad skete der? Hvad fuck skete der? Det er dig. Lavede du noget? Du lavede den her, G. Hvad står jeg og driller mig med? Jeg står og driller dig, men du er træt. Så glemmer jeg lige alt muligt. Klokken den er 10 minutter i 3. Og sidste gang vi fik noget mad, det var klokken 6 i morges, hvor vi sådan var oppe. Og nu, vi tænkte egentlig bare, at vi ikke havde noget frokost med, fordi vi kun lige skulle fiske her i 2 timer. Så det er der, hvor vi mumler lidt måske en gang imellem. Vi mumler lidt. Og er en lille smule trætte. Ja, en lille smule. De her fisk her, de holder os simpelthen bare fyldt med energi. Ja. Vi bliver bare ved med at fiske, indtil der ikke er flere fisk. Det er lidt ud nu her på den sidste halve time. Men vi har heller ikke noget at brokke os over. Det har godt nok været vildt. Ej, der var den sgu. Det er sindssygt. Jeg tænker, vi skal fiske tilbage. Tænker du ikke det, eller hvad? Jo, det er det. Jeg ved ikke, eller vil du gå ind, og så gå det hen, og så fiske til venstre? Ja, det tænker jeg faktisk. Ved du det? Ja, altså bare for at se det. Altså, det ser rigtig fedt ud der. Jo. Det var bare, om vi skulle fiske det. Ja, det... Min ryg siger, at vi skal gå ind, og så gå det hen og gå ud igen, men... Ja. Jamen, så kan det her eventuelt få en ro, så kan vi overveje, om vi går det igen. Ja. Sea Trout Smash 3's sidste spot. Vi er mod al forventning endt i fjorden. Vi er på den plads, vi sluttede på første dagen, på fjorddagen. Og da vi sluttede forleden her, der var virkelig mange fisk. Vi går i et hjørne, hvor vinden har stået og presset ind hele dagen. Og det har været lidt lunt i luften. Vandet føles faktisk varmere, end da vi var her sidst. Så vi har lige taget et hurtigt pladsskifte ud til noget, hvor der lige er lidt mere bølger på. Der er dybt vand helt ind under land. Vi kommer til at gå ud på nogle store sten, så det er 2-3 kast videre til de næste sten, og så prøver vi lige det af. Vi har 1 time tilbage, så det er bare med at komme i gang. Jeg kører bombarde og flue, og så ser jeg, om det går, ellers så må jeg skifte over til noget, der er lidt tungere. Ej, den tanken stor en mand! Eller hvad? Eller er det en tank? Nej, jeg er panik. Det var ikke noget. Den er godt nok bitte. Smuk fisk. Den mangler bare lige 4 cm, så er den rigtig god. Nå, jamen, vi fortsætter sgu, hvor vi slap. Vi har lige været inde og pisse en gang, og jeg har fået mig en øl, hvis man også må sige det her på åben YouTube. Og der var fisk lige med det samme igen. Lige 2 kast faktisk. 3 kast måske. Men de er jo ikke så store, men det gør noget for gejsten, så vi holder på. Jeg skal prøve at se, om jeg kan følge med Lasse, så I må lige have mig undskyldt. Så har vi skiftet plads efter et par voldsomme fede, mega gode timer her. Virkelig nogle fede timer. Ja, og nu er vi bare rigtig trætte, men vi har en halv time tilbage at løbe på nu, til at vi ikke har mere tid tilbage for denne omgang. Så vi gør selvfølgelig lige vores bedste for at få det allersidste ud
af citronen, eller hvad man siger. Presser kysten. Presser lige det sidste. Citronen. Det bliver godt. Nu prøver vi, og nu tager vi ud på det her, hvor der også er sådan nogle små tidevandsrender. Ja, det er lidt lavt, men det er fint. Vi prøver. Ja, vi giver den gas. Ja. Så følger vi en 12 gram sømper på i D63. Den havde David godt fiskeri på, det var her sidst. Jeg har en anelse mindre vind i dag. Jeg synes, den 22 gram jeg gik med, måske var den for stor. Jeg ved det ikke. Jeg har det bedre med den her. Vi har fisket cirka en halv time, og der har ikke været tegn på liv. Og jeg havde lige et lille hug til at starte med, men der har ikke været noget siden. Så nu begynder frustrationerne at melde sig, om det her var lidt for chancet. Men vi har stadigvæk en time tilbage, så lad os håbe, at vi lige kan få en enkelt eller to. Tiden begynder så småt at rende ud hos alle teams, da episode 6 lakker mod enden. Det intense fiskeri hos Team Savage Gear er stillet af, og alle 6 teams er ved at være godt udkørte efter 3 lange fiskedage. Men på falderebet af 10 timers fiskeri lykkes det alligevel 2 fynboer at lave lidt magi. Jeg tager udløb helt vildt. Den er fin. Ja. Det er en enkelt krog, jeg vil rigtig gerne. Prøv at se. Nøj, den er fin. Den er god. Den er rigtig fin. Jeg er så bange for at miste med den enkelt krog her. Rolig. Prøv at holde den under vandet. Ja! Nøj, den er Hold nu kæft, mand. Lige for lugtid. Hvad skete der der? Hvad er du gang i? Det ligner sgu en overspringer. Er den ikke kommet blanco? Sådan, mand! Jeg er ved at miste stemmen og alt muligt. Ja, så kan man sgu da mærke, at man er i live igen. Kan vi lige prøve at lægge den op? Vi er bare i nettet, eller hvad? Ja, bare lige for sjov skyld, den streger. Og så ned i vandet, den skal lige have det godt. Nej, de tager det sko i. Det der, det duer ikke. Du styrer nettet, ikke? Jo. Eller den der? Baljen? Ja. Dejlig smuk fisk. Vi skal lige have den med en rigtig baljen. 57, tror jeg. Eller 58. Nej, den er nærmere 57, 58. Vi skal bare lige have en godkendt. 57. Ja, fandme flot. Hold kæft, mand. Lige på faldrebet. Ej, det var voldsomt. det er godt fisket. Men Jimmy, tak for nettet. Ja. Vi kan nå en mere. Ja. Øj. Tak for det. Og Team OGP runder af med en gudsmuk blankfisk på 57 cm. En fisk, der er værd at tage hatten af for efter mange timers slid ved kysten. Da alle teams selv har måttet bestemme, hvornår de startede deres 10 timers fiskeri, har vi flere teams, der lige nu er ved at takke af for denne sæson, og de indstiller fiskeriet for denne gang. Så blev det simpelthen afslutningen på sæson 3 og episode 6. Fyldt med alt lige fra rigtig god nulbang til rigtig meget action. Det har virkelig været dejligt. Og vi fandt den til sidst, og det er det allervigtigste. Og hyggen, den bevarede gennem hele showet. Så det er også rigtig godt. Det var mega fedt. Godt at fiske med dig. Ja, i lige måde, Max. Det er altid en fornøjelse. Jeg glæder mig til flere ture. Tusind tak for det, og så ses vi forhåbentlig næste år. Der er en halv time tilbage. Rebecca, hun havde lige en god følger, og der var med ind og en lille nap. Men vi har ikke tid til det her. Vi rykker plads, og halv time, det kører bare. Det bimler og bamler. Nå, Jimmy. Det er sidste kast, og det er det. Vi krydser lige klinger. Og så satser vi på sidste kast. Og det bliver sidste kast. Jeg kaster ikke mere i 2022, det kan jeg fortælle dig. Så blev det sidste afsnit. Jeg har gjort, hvad vi kunne, og vi har ikke vildt på laurbærene overhovedet.
Og vi har da også fået nogle OK fisk. Det kan altid være bedre, men det kunne være bedre. Vi har mistet nogle fisk. Det har gjort lidt ondt. Ja. Vi har været forkælet og set fisk hver dag. Ja, det har vi faktisk. Det skal man huske at nyde. Jeg kan sgu ikke mere. Nej, jeg kan heller ikke mere. Skal vi ikke bare hjem og sove? Jo, det skal vi. Tak for denne gang. Tak fordi I så med. Det var ikke lige helt resultatet, vi har håbet på. Nej, men det var hæderligt. Vi har gjort alt, vi kunne. Det kommer også an på, hvordan vi ser på. Vi er jo forkælet sådan nogle gamle røvhuller, som også der har oplevet de der ture, hvor det bare spiller. Men det har været sjovt, og det har været spændende, men det var bare ikke lige vores weekend. Og nej. Så må vi se, hvordan det går i de andre. Ja, vi har gjort, hvad vi kunne. Men der er noget pointjongleri, der skal... Ja, jongleres lidt. Der kommer til at... Jeg ved, der er nogen, der har fanget det for gode, så det er jo stort tillykke til dem. Det er sgu fint. Så tak fordi I så med. Ja, på gensyn en anden god gang måske. Måske er vi heldige. Det har været hyggeligt og hårdt. Og hårdt. Nu skal vi hjem og sove. Tak for det. Kan I have det godt. Det blev ikke den her omgang. Det blev ikke den her omgang. Og der var, uanset hvad, det har sgu været en fornøjelse at fiske med dig. I lige måde. 3 fantastiske dage på kysten. Super hyggeligt. Godt at få lidt flere fisk, ikke? Det ville vi sgu gerne have haft. Virkelig. Men det er der sikkert nogle andre, der har fået, så det må vi håbe. Der må være nogen, der har gjort det noget bedre end os. Så stort tillykke til vinderne, selvfølgelig. Ja. Og så tak for et par fede dage. I lige måde. Godt fisket derude. Godt fisket. Rebecca og jeg, vi har sat os ned og er fuldstændig færdige nu. 30 timers fiskeri over 3 dage, hvor vi har været på en rutsjebanetur. Helt usædvanligt. Ja. Men det var pisse hyggeligt at fiske med dig. Ja, for første gang. Tak for det. Det har været gode dage. Rigtig gode dage. Nye fiskemarker fundet, og ja, vi har gjort, hvad vi kunne. Nu skal vi videre. En efter en takker alle vores teams af, da minutterne er talt op, og fiskeriet slutter for denne gang. Vi mangler dog stadig et team, der helt bevidst satser på, at solnedgangen muligvis kan levere de fisk, som de har brug for. Team Vestin er nemlig startet betydeligt senere end alle de andre hold denne dag, så lad os følge dem i lysets sidste time. Hurtig status. Jeg tror, vi har 3 kvarter tilbage. Og Andreas havde lige en meget fin fisk efter, der lavede en fin hvirvel. Desværre så er der en del tang herinde, men hvis fisken er her, så tror jeg nok, vi skal få fat i en. Det kunne være super lækkert at slutte af med. Følger. Inden for det lave. Okay. Helt inden. Den kom herindefra. Jeg ved sgu ikke, om vi skal gå på land, David, og fiske dem ud, indenfra ud. Og trække dem ind på det lave, i stedet for at trække dem ud af. Ja. Sådan. Den er over. Kanon. Vi har gået her og kæmpet i fjorden. Faktisk været lidt i tvivl om, vi havde begået en kæmpe fejl ved at køre herind. Men det er som om, at de lige her på det sidste er kommet i gang. Og vi står i knædybt vand og fisker indad. De står ultra lavt, de her fisk. Og sindssygt svære at få til noget. Så nu er der en fin 40 centimeters fisk. Du skal passe på med at kramme, før vi ser, om det er en regnbue. Ja, vi skal lige vide, at det ikke er en regnbue. Jeg tror, det er dagens største. Det er det. Det er også svært at få den mindre. Undskyld. 44. 44. Ja, 44. Yes! Så nu skal vi være hurtige. Nu skal vi være hurtige. Regner i vandet. Der er ikke lang tid tilbage. Vi har en god halv time at fiske i. De er flotte, de her fisk. Helt tykke og blanke. God foderstand. Yeah! 2 mere. Kom så, David. Hurtigt. Jeg har gået på de sidste par kast og ligesom følt, at vandet bag med mit blink, det så forkert ud. Og har været i tvivl, om jeg havde følge eller ej. Og så har jeg prøvet virkelig at nulle den. Altså derinde, hvor mit blink lander, der er ikke 15 cm dybt, tror jeg. Og det virker som om, at det er derinde, vi henter dem. Vi kan ikke rigtig gøre så meget andet, end at stå herude og kaste ind. Desværre er der ret meget møg derinde. Men ja, det virkede, så vi bliver bare ved. Ja. Vi har 10 minutter tilbage. Solen er gået ned.
Vi kæmper her i det sidste lys. Jeg så faktisk en fisk springe før, så der er nogle fisk, men de er ultra forsigtige. Fuck! Det var ærgerligt. Ja, den tager vi ikke på nogen måde. Slut på episode 6 af Sea Trout Smash, og slut på sæson 3 af Sea Trout Smash. Det har været hårdt. Det var en hård en for os i dag, synes vi. Det har også været skideskægt. Det har det. Vi fik lige en mere med på papiret. Vi har faktisk bommet fisk nok i dag til, at vi kunne have fyldt papiret med dem i hånden, men så går det jo bare nogle gange. Det er jo super spændende, hvordan det er gået med de andre hold. Vi ved jo ingenting. Men jeg tænker, vi har klaret os okay, egentlig. Altså, der var i hvert fald ved frokostrapporteringen i går, hvor der var en del hold, der havde det svært. Der var meget 0 i går, og der havde vi en festdag. Det er ikke til at sige. Der er måske nogle af de fynske hold, der virkelig fangede fisk i fjorden første dag, der er taget i fjorden. Og de har fået fisk i dag. Og har fyldt papiret med mere til, måske. Ja. Det er ikke til at vide. Gætterier, men det bliver spændende at se. Vestin lykkedes at finde det, som de ledte efter. Dog var fiskene langt fra nemme at få i tale, så trods af den store flid i solnedgangen lykkedes det ikke at fange mere end den smukke blanke fisk på 44 cm. Indsatsen i år fra alle 6 teams har været helt exceptionel, og vi har i denne sæson oplevet store øjeblikke, der for altid vil blive husket. Personlige rekorder blev dette år slået blandt 2 af vores deltagere med kanonflotte fisk iblandt. Men nu kan vi ikke trække den længere, da vi er kommet til afgørelsen, hvor vinderen af denne 3. sæson af Sea Trout Smash skal kåres. Vi er nu nået til det samlede scoreboard for dagen, hvorefter bonuspoint skal fordeles. 3. dagen var bestemt ikke lige nem blandt alle teams. I bunden af pointtavlen for dag 3 finder vi Team Sølv, der ellers igennem hele konkurrencen har haft succes med at lokalisere fiskene. Desværre for de 2 gutter vil de større eksemplarer ikke lege med i år, og derfor runder de dagen af med 2 ekstra point til den samlede stilling. Vestin kæmpede til den bitre ende, og til slut valgte Andreas og David at hoppe i fjorden. Det sikrede dem endnu en fisk på pointtavlen, men desværre for de 2 gutter var det ikke nok til en større omrokering i pointfordelingen, og derfor sikrer de sig 4 point for dagen. Team OGP's fisk på 57 cm sikrede dem 7 flotte point for dagen, som de nu kan lægge til deres samlede score. Det samme gør sig gældende hos Team Rapala, der også får 7 point i banken efter deres fantastiske fiskeri på sidste dagen. Da alt ellers virkede mest trist og sort hos Team Savage Gear, der gennemgik 3 pinefulde afsnit uden en fisk over målet, formåede deres vilje at bane vejen tilbage for succes. Et vanvittigt comeback i dette sidste afsnit var, hvad disse 2 gutter præsterede, hvilket har sendt dem op på en flot samlet andenplads for dagen. Dette sikrer dem 10 vigtige point til deres samlede score. Team Shimano Gelumis har haft en intens sidste dag, en ny personlig rekord på fluestangen, samt intet mindre end 10 fisk over målet og en samlet top 4 på dagen, der lyder på hele 215 cm. Dette er ikke en lystfiskerhistorie, men en realitet for Andreas og Max, der her på dag 3 af Sea Trout Smash oplevede noget af det vildeste fiskeri set længe. Dette sikrer dem maksimum point for dagen, hvilket giver dem en samlet score på hele 29 point. Trods den imponerende mængde point er der stadig spænding, da der skal uddeles bonuspoint. Udover point for den største fisk, skal der uddeles point ud fra, hvilke teams, der gennem de 3 dage har sikret sig den bedste top 4, samt antal fisk over målet. Selvom at Team Rapala kæmpede med en 0-bong på dag 1, samt kun en enkelt fisk over målet på åben kystdagen, så har de alligevel præsteret at samle en flot top 4. Denne lyder på 215 cm, og det sikrer dem en anden plads inden for denne kategori. Vanvittigt flot fisket af Flemming og Rebecca. Førstepladsen i begge kategorier skal vi dog ej forglemme, da en samlet top 4 gennem turneringen på hele 251 cm og hele 15 fisk over målet er en super præstation. Max og Andreas fra Team Shimano Gelumis tager derfor endnu et ryk op på pointtavlen, og med Max imponerende fluefisk indkasserer de 3 ekstra bonuspoint for den største fisk gennem hele turneringen. Og vi må blot tage hatten af for Max, der på rullende kamera formåede at fange turneringens 2 største havørreder på 72 og 65 cm, begge 2 på fluestangen.
Team Shimano Gelumis ender derfor samlet set med imponerende 44 point på toppen, stærkt efterfulgt af Team Savage Gear, der ved hjælp af et super comeback i dette afsnit ender på en anden plads i dette års Sea Trout Mass. Tredjepladsen finder vi et unikt scenarie, da vi har 2 hold med samme antal point. Der er tale om Team Vestin samt Team OGP, og det er derfor det hold med den største interne fisk, der snupper den bedste placering. Heller ej her finder vi en tredjeplads, da både Team Vestin og OGP har deres største fisk på 57 cm. Derfor bliver dette afgjort i kategorien antal fisk over målet igennem hele turneringen, og her finder vi en vinder i form af Team Vestin. De har landet 11 fisk over målet, hvilket er 3 ekstra fisk mere end OGP. Yay! Så der kravler. Sådan! Mine damer og herrer, det er med stor stolthed, at vi igen i år kan kalde Team Shimano Gelumis vindere af denne 3. sæson af Sea Trout Mass. Igen demonstrerede disse 2 humørbomber, hvad et godt makkerskab kan levere, krydret med skarpe evner på kryds og tværs af både spind og fluen. Fluen leverede dette år de største fisk, men spind formåede at sætte slutspurten ind på dag 3 og landede Team Shimano Gelumis mange flotte eksemplarer over målet. Stort tillykke med sejren, og igen tusind tak for jeres fantastiske energi og flotte fisk. Alle teams har leveret langt mere end hvad man kunne forvente, og der skal lyde en kæmpe tak til deltagerne af dette års Sea Trout Mass. Tusind tak til alle jer derude, der har set med i alle episoderne. Husk, at du kan støtte os til at lave endnu flere fiskefilm ved at besøge vores webshop justfishing.dk samt abonnere på vores YouTube-kanal. Knæk og bræk langs kysterne, pas på jer selv derude, og så ses vi forhåbentlig en anden god gang her på kanalen.